Ren Alliance vil have vinden til at blæse. Ikke til højre, ikke til venstre, men fremad. Hestene skal have luft til manken, og svinene skal svines til. Vi stemmer for grønt blod i årene, frem for sukker og fedt. Din mormor skal du grine med, ikke græde over. Styrk vores fælles sygehus. Stem på landbruget, det sikrer en bedre dyrevelfærd. Stem på uddannelsen, det sikrer Danmarks fremtid. Stem på økologi, så sikrer du billigere og mere økologisk frugt og grønt. En stemme på Ren Alliance, en stemme på bedre faglighed og et større fokus på det enkelte individ. En stemme på dit barn, barnebarn eller måske naboens datter. En stemme på os sender Danmark på rette kurs. Vi sikrer Danmark en bæredygtig fremtid med råd til økologisk frugt og grønt, fordi afgifterne sænkes, hvor det bliver svært at købe usund samt tobak, fordi afgifterne derpå stiger. Samtidig vil vi sikre ens vilkår for alle, og derfor indføre obligatoriske madordninger på skolen, finansieret via skatten. Det lyder for godt til at være sandt, men det er det ikke. Hvis vi alle tager vores del af ansvaret, lettes vores udgifter og vores bekymringer. Dit ansvar er at tage det rigtige valg. Så hvis du mener, at billigere transport, sundhed og effektiviseringer i det offentlige, som vil føre til flere arbejdspladser og færre arbejdsløse, er vejen frem, så er en stemme på Ren Alliance den helt rigtige stemme for dig. Ren Alliance, fordi vi skaber naturlig overskud i din hverdag. Stem på hende. Stem på ham. Stem på dem. Ren Alliance. Vi tør at tage chancer.